Hej, jeg hedder Aziz. Jeg går i 0. B-klasse, og jeg går i Dansborgskolen Erfeslev. Hej, jeg hedder Bejder. Jeg går i 2. klasse. Jeg går i 2. klasse i Dansborgskolen, og den er sej. Og den her bog handler om H.C. Andersen, som har skrevet den her spade. Og den her bog handler om sommerfuglen. Og nu læser jeg den. Sommerfuglen. En gang for længe siden var der en sommerfugl. Den levede efter en kæreste. Den var dejlig, men den kom ud af en hat. Den levede og levede og levede. Og en dag fandt den en blomst. Det var en isblomst. Og den rystede koldt, for det var rigtig koldt, og det er en sommerfugl. Og her spurgte han, hvis hun ville være hans kæreste. Han spurgte første gang, han spurgte anden gang, han spurgte tredje gang. Og så gik han. Og der var han usynlig, at man ikke kunne se ham. Slet ikke, man prøvede altid. Men der var der sådan nogle gode blomster, og han var helt glad. Det kan man lige se, at han var usynlig og sådan noget. Og det var gode blomster. Og her spurgte han spurgte, hvem er hun? Og hun sagde, jeg er din søster. Og der blev han helt forvirret. Og der var der sådan nogle 3 fugle, der havde sådan nogle mærkelige hatte på. Og de regnede med hjerter. Og han tog en paraply på. Her kan man lige se, at han tog en paraply på, og de regner med hjerter med 3 fugle. Og her, der var der rigtig, han kom, han flyv, og han fløj oppe, han fløj ikke nede. Det var sådan en guldskygge. Det var rigtig mærkelig skygge. Man kan lige se her, der er han blevet til guld under vandet, men han er ikke under vandet, han er heroppe. Man kan bare se, fordi månen, der kan man så lige se, at månen rammer sådan der lyset, at der kommer guld fra ned. At man lige kan se fiskenes gode. Det er kun fra månen, ellers så kan han ikke. Og her, der er 3 damer, de gik og gik og gik. Og de var flotte, blomsteragtige, men det var bare damer. Vi skal ikke tro det. Bare damer. Her, de gik og de gik og gik og gik. Den vej. Man kan lige sige, at det har sådan nogle hjerter på og sådan noget. Og her, der fandt han en træ, der var blevet venner med. Og han var gammel, og han var blevet forelsket og alle de ting. Og de blev venner, men de sagde, hvis de kunne blive kærester, men de gjorde nar af sig selv. Der kan vi lige se, at han blev gammel her. Og han ryster, og der kom hjerter ud og sådan noget, og hun er glad. Og her, det regnede, det er blevet efterår, det regnede. Han var inde i huset, hvor der holder varme. Ikke for det kolde regn. Og der var der sådan en mærkelig isport, der kan man lige, og der faldt han en krystaller, for det var rigtig koldt. Det var diamanter, eller I kan se ud af det her. Og han prøver at åbne porten af hans hænder. Og han gjorde det, men lige før skulle han se, hvordan livet af blomsterne var. Han gjorde det, men så døde han. Det var historien om sommerfuglen. Vi ses.